Det er det, Bertha, og hun er lige kommet, som I for et minut siden. Og I kan godt høre, hun gør det. Og det gør hun af forskellige årsager. Hun er 7-8 måneder gammel. Og det, hun gør og knurrer af nu her, det er jo, at der er tre hunde herinde. Og de tre kender I nok, ikke? De tre hunde kender I nok. Men det er jo den adfærd, hun også laver. Vi skal prøve til at træne hende i de næste 28 dage. Men hun har altså også det der med fremmede mennesker rent faktisk. Og når jeg siger fremmede mennesker, så er det bare fordi, at hun ikke ved, hvordan hun skal håndtere dem. Hun går ikke hen til fremmede mennesker, og da jeg skulle modtage hende herude, der gik hun heller ikke hen til mig. Altså der sagde hun, nej, det var du fremmede, jeg skal jo ikke hen til dig. Men lad os nu se, hvordan hun tager det nu her. Nu prøver jeg lige at kalde på hende. Bertha? Hun går derovre og snus. Hun skal selvfølgelig snus til, hvad med alle de andre hunde der, ikke? Hvordan der? Hun skal lige se, hvor jeg er henne, og hvad er alt det her? Det er meget naturligt jo. Men det er meget fedt, at det er, at hun går tid på det, og går og snus, så opdager hun lige de andre, så skal hun knurre lidt. Går hun derhen. Og det er ikke fordi, jeg vil bestyrke hende, men jeg vil godt prøve at vise jer, at vi så sætter mig her. Her sådan. Kan se. Der er ikke nogen problemer med mig nu her. Men det var der for, det var der for 2 minutter siden. Så kan jeg jo sige, at det, at jeg rører ved hende nu, det er, så bestyrker jeg hende, det hun gør. Så det har jeg heller ikke, lyst til at gøre. Men hun skal så også finde ud af, at det hun gør der, det hjælper ikke noget. Og hun er jo blevet bestyrket i, at når hun står der sammen med sin ejer, så kan hun jo gøre det der. Nu skal I bare se, når jeg går væk. Så går jeg væk derfra og siger, den der, den må du løse selv, din skat. Vil du det? Og så får jeg kvægtet lige en røvhul, du ved, på vejen tilbage. Ikke? Kan I se, hvad der er, der sker, når det er, at vi... Når vi bestyrker vores hund i den dårlige adfærd. Altså, når det er, at vi kommer til at bonde. Jeg vil ikke sige, at vi bonder for meget. Og jo, det vil jeg alligevel. Men det, der sker, det er, at hun... hunden får det her med. Det er kun os to. Og det vil sige, at så begynder der at komme ressourceforsvar på alt muligt. Altså på mennesker og på hunde og på alt muligt andet. Og hun er jo heldigvis kun de her 7,5 måneder gamle. Jeg siger jo noget til hende, jeg lærer det jo. Altså. Det er sådan. Jeg var nødt til at tage stille i videoen nu her, ikke? For ikke at, altså, jeg skal jo ignorere, det gør man jo også ved ikke at sige noget. Ikke at røre ved hunden og ikke kigge på hunden, ikke? Og så opdagede hun, åh, fuck, jeg står i kamplinjen alene. Ja, det gør du skal, fordi jeg hjælper dig altså ikke med den der. Men hun vil jo gerne gå hen til mig nu her, ligesom, hey, nu er min mor her, ikke? Kan vi to så være gode venner? Det lover jeg, det kan jeg sagtens. Kan se, nu går Bettina bare lige ud i køkkenet, bare for at tage en kiks. Så går hun væk igen. Hun er lige nysgerrig derude, Bertha. For hvad er det? Og vin og alt muligt andet, det er fint. Og nu bruger hun tid på det. Ja, så får hun øje på det, ja, der er det. Og så går jeg væk igen. Stille og roligt, at hun skal finde ud af. Det der, det kan du ikke stå og gøre i timevis, fordi det hjælper ikke noget. Og det er det kun for at vise, hvad det er, at det er, at hvordan Bertha er, lige helt i starten af. Fordi det ender jo ikke sådan her om 28 dage. Så ender det jo helt anderledes. Og det er simpelthen usikkerhed, andet er det ikke. Det er ikke andet usikkerhed. Og der skal vi jo bare have givet hende mere brystkasse. Ja. De der to der, dem kommer du faktisk til at lege med ude i haven på et tidspunkt. Ja, så det gør jeg ikke. Det gør du skal. Men
Men det ved hun ikke endnu. Men hun er bare nervøs. Andet er det ikke. Så jeg går lige derhen. Lige her. Sådan der. Så går jeg væk igen. For at se, om jeg kan trække hende med mig. Altså, andet det, jeg bare går. Så siger jeg, gå hen til hende igen. Ikke at skubbe hende væk. Det er ikke... Det er ikke det, der ligger i det. Og man må jo nok sige, at de to andre, de ignorerer jo bare. De sidder sådan set bare og kigger på mig. Hvordan der? Og så tager vi den derfra lige så stille og roligt. Det var bare lige for at vise jer, at... Bertha skal vi træne... De næste 28 dage, og det blev jo rigtig fint. Jeg er jo glad. Bettina og jeg har fået en ny badebold. Ej, var det godt. Og nu skal vi til at give hende noget brystkasse og det fede del af livet, ikke? Så vi ses derude.